Hej og velkommen til Torborgs Det er den 2. april, dagen efter store haha ha tø dag hvor Alskens, ja, man kan sige, wannabe stand op og finder på skikke ting at skrive i aviserne, som ikke passer. Jeg kan næsten ikke få luft. Nå, no, lad det nu ligge. Uh, jeg er faktisk i uh, fornuftigt humør, afslappet, lige kommet hjem efter ni dages ferie med drengene og Janni, jeg har jo to store drenge, 15 og 17, øh, som er skidt. at skal ikke være sammen med min søde datter på 20, kunne desværre ikke være med. Det er jo Men hun er, som du vidste, du var fulgt lidt med her på kanalen, der. så øh, er hun jo. Øh, ja, hun arbejdede jo på Tiks, eller hvad kan man sige, chef for en lille lidt sushi-forretning øh, her ind til lidt sushi luge ned og alle medarbejdere blev fyret, inklusiv hende, og så var hun selvfølgelig ked af, at hun lige købte lejlighed, så hun faktisk er lige ved at flytte ind i det endnu. Øhm. Og øh, øh, så fik hun job i lavkagehuset, så hun er lige startet. Hun er under oplæring, og øh, når hun er så under oplæring en måned eller to, alt efter hvor hurtigt fattende hun er, hun er sgu rimelig skarp, så må det ikke blive en måned jamen så får hun sit eget lille lavkagehus i Nordsjælland et eller andet sted, med et sted mellem 14 og 30 medarbejdere. Det synes jeg faktisk er meget cool, når man tænker på. Altså, hun, er, hun er 20 og har gymnasiet med. Det, der er kvalificeret hende, det er, at hun har taget fritidsjob ved siden af. Hun har arbejdet i 7 -11 i fire år, og til sidst havde hun jo, fik hun jo mere og mere ansvar og så videre. Så da hun blev ansat i Let Sushi som, som chef for fire medarbejdere, så var det simpelthen fordi, at hendes Gamle chef anbefalingen. Sådan er det jo med gode anbefalinger. Det er altså noget af det bedste, øh, man overhovedet kan få. Hvis man er barn, ved, så er der måske en eller ung, så er det måske en meget god idé at få dem på papir. Men jeg vil jo altid anbefale, at øh, man får det ind i sin link. Den i Link, der kan man jo få endorsements fra folk. Så, øh, så som voksen, hvis man ellers har et normalt almindeligt job. Øh, så synes jeg at det er en fed idé at få nogle endorsements derfra. Nå, øh, Men det var lige nogle tanker. Øh, det, det er stadigvæk lidt vildt, at, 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 at man kan gå fra at øh, for en student at hu på, og så et år efter, så har man ansvaret for, ja det bliver 15-16 øh, unge, som hun skal sørge for, at, øh, at, at der er brød og boller, øh, bliver langet over disken osv. Så videre, så videre. Det er det, det stål, der ender om. Alt det her handlede jo egentlig bare mere om, at hun øh, ikke kunne tage med, fordi hun startede en ny job af gammel flyt hjemmefra. Så det var altså kun os fire, og vi havde en fedeste ferie i øh, Sydafrika, vi var i Cape Town øh, en del dage, og det er jo en farlig by, så det er ikke sådan et sted, man bare vader rundt. Øh, skal I hvert fald ikke gør det efter kl. 19, så vi øh, brugte tiden på at, at køre ned og se på pingviner helt nede på hornet dernede, og det var fantastisk. Altså. Og så har vi surf lessons, øh, eller surfundervisning, så... Vi var alle fire i vandet halvanden time, og det var alt, altså, jeg har aldrig prøvet at surfe før, det er fandme sjovt, altså, jeg, jeg, kom lidt op, drengene var noget bedre, så, altså, men ja, det, jeg hang lidt mere i bremsen, må jeg kende men det var pisse sjovt, og altid godt med, for det første var vandet pisse koldt, øh, det er det jo der i Sydafrika, og for det andet, så er det jo fyldt med, med hvide hajer, men som instruktøren sagde, de havde ikke set nogen hvide i dag, men det kunne også delvis være, fordi at, der, øh, at vandet var meget mudret, så deres haj-watcher-station op på bjerget, det er lidt svært ved at se gennem vandet og stå lignende der, men der var ikke rigtig sket så mange øh, angreb det sidste stykke tid efter, at øh, deres hejeangrebsstation øh, var begyndt at overvåge, og så var der sådan en alarm, der gik, og, og så videre, og så videre. Øhm, og så var der også nogle overkager derude, der holdt de hvide hejer lidt væk og sådan noget, men i dag kunne man ikke rigtig se så meget, så ja, det var lidt plus og minus. Ja, øh, det, det, <laughs> det kan man jo altid synes, hvad man øh, synes vel. Og, øh, men det var i hvert fald oplevelser, og så flod vi videre ind i landet ind i Kruger National Park, hvor vi øh, brugte øh, tre, øh, tre døgn på at se på dyr. Det var fuldstændig mind-blowing vildt. Altså, vi sad i sådan en stor åben jeep øh, sammen med en tracker, sådan en, der kan kende sporene på dyrene, og så en chauffør og guide, som kørte os rundt, og så sad med sådan en helt åben jeep, altså at køre ud og køre øh, 8 meter væk fra en løvemor med, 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 med sine med sine søde små kid, øh, som ligger og kigger og ved bare, at hvis hun lige pludselig fandt på, at, øh, at, at nu skulle vi være lidt ville der vel gå sådan cirka et sekund fra, at øh, man ville opdage det til, at man var i, jeg ved ikke hvor mange dele, og det der tracker og så videre havde ingen våben med overhovedet. Så ja, yeah, altså, ja yeah, yes, altså, hvis jeg synes, det var sådan lidt ubehageligt med tanken omkring de hvide har, så må jeg nok erkende, at øh, det der med at sidde over for sådan en, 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 en løvinde der med, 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 med sine små børn, Øh, og så bare vide, at øh, ja, hvis man var lidt sindssyg, eller ekstra meget sulten, eller et eller andet andet, ja, så blev man ind altså, man som, øh, som, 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 en hurtig snack. Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Det, det, må jeg sige, det fik faktisk min puls en smule op. Øh, nej, og så så vi jo alle de andre dyr, næsehorn og lø, det, ja, også hanløver og, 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 og sebra. så det, var, det var en fantastisk, fantastisk god oplevelse. Og det er jo også en af de ting, jeg går og tænker lidt over, ikke? Altså, at efterhånden som jeg bliver lidt ældre, at, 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 at oplevelser er bare en kæmpe ting. Altså det at tage på ferie og se nogle ting, er bare vanvittigt fedt på flere planer. Den ene er, at, at oplevelser klart trumfer det materielle, hvis jeg skulle vælge mellem de to. Og nu er jeg i sådan en situation heldigvis, så det behøver jeg ikke. Og derfor er det selvfølgelig også nemt at sige, men hvis jeg kigger tilbage på mit liv, så må jeg tilstå, at det der står klar for mig, det er de fede oplevelser, jeg har haft, om det var til dykkercertifikat, eller om det var, da jeg paraglidede i øh, som, som, som yngre for eksempel, eller øh, bungee jumpet, eller øh, øh, hvor jeg har været på super fede ferier og set fantastiske dyr, eller, eller, eller utrolig smukke steder, eller bare samværet med familien, og, og så videre, så videre. Så har det bare været en. Så trum for det, for mit vedkommende i hvert fald. Det meste materielle, materiale, jeg lige kan komme i tanke om, bevares. Jeg kan da godt huske de fire forskellige Porsche, jeg har haft, men, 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 men jeg må tilstå, at minderne om dem er, er, er jo ikke en promille så varme, som de minder, jeg har om, omkring øh, oplevelser med, med, med gode venner. Og det har været en. Ja, for eksempel. Øh, det er nu, jeg nævnte det, var det for eller for igen, podcast, at jeg vi var med, var med ind og åbne grøften, ikke? Det er jo vanvittigt, altså. Det er jo simpelthen bare så skideskægt, Det er jo vanvittigt, Det, var, vanvittigt, altså. det, det var, de, de var det sødeste mennesker, vi havde Anna Thyssen med, og, og Jesper Buk, min kære, Svoger, og Adam Prise, som er, som er en af vores øh, gode venner, og Peter Pugdar, Museo, og Ola Kristel, som, øh, som er komplet vanvittigt søde, sjove mennesker. Og, øh, jamen, altså, det, det, var, det, var, det var bare så pisse skægt. Vi startede kl. 12, og så drak vi os bare fuldstændig totalt i hegnet. Og, og gik dagen fra kl. 18, så havde vi har siddet kampdrukket i, i, i 6 timer. Øh, og så gik vi videre over på Massive Local, og, drak, og, at vi var først i seng kl. 1. Altså, jeg, er jo ikke menneske. Øh, jeg var jo ikke menneske før efter et, et, par dage, øh, for at sige det mildt. Hold kæft, mand. Jeg, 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 kan stadigvæk grine af alt det fuldstændig idiotiske, de der idiotiske ting. Altså, vi, alt, det, alt det, plader, vi sagde til hinanden, og alt det sjove ballade og sådan noget så, så, så de oplevelser, sådan noget sammen med gode venner, hvor man sådan en god påskefrokost, hvor var det skide sjovt, eller hvad ved. det, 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 bare, no, det, var det, jeg siger. det, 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 det er bare, det bare der, hvor øh, mæ mænd og mænd er skabe, så det livet handler om for mig i hvert fald. Det, det er der, hvor jeg er, er, er gladest og, og, har det absolut bedst. Nå, men tilbage til ferien, og den anden ting, det er jo også, at, øh, at det er jo også typisk på ferie, at man kommer også lidt på afstand af det hele, fordi at når man står i hverdagen, og er i, i den der whack-a-mole-situation, øh, eller slukke ilde situation Og sådan er, sådan er normal hverdag for de fleste mennesker, ikke? At man står op, og så er der ting, der skal gøres. Øh, man er travl altså man skal lave morgenmad måske til sine børn, og man skal transportere sig til et arbejde måske, og man skal passe sit arbejde og tænke over, hvordan man gør det bedst muligt. Kommer hjem og skal lave noget aftensmad, og man har måske et hus eller en lejlighed, der lige skal passe, så nogle fritidsaktiviteter, og hvad ved jeg. Altså, så, så, så i dagligdagen, der er, er, det, er, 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 er der for de fleste, er det også meget, øh, kan man sige, øh, hvad er ord, kan man bruge ordet, altså øh, procesorienteret. Altså, man man, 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 man er sådan lidt øh, kinesisk tallerkenkunstner, og man står og så balancerer man mange forskellige ting. Det kan være familiens ved at vælge, det kan være husets eller lejligheden skal vedligeholdes, det kan være det arbejde, man går og passer, det kan være ens egen træning og kost, og altså alt det der forskellige ting, som holder en travl. Og når man også altså, er og, og, og fokuseret på øh, de ting, der ligger foran snuden uden på en, så er det selvfølgelig øh, meget kortsigtet, og det jo også giver jo også meget god mening, at, at det også skal være det. Men det er lidt der, det er svært at se det store perspektiv i, i ens liv. Og det er jo derfor, at det er så vigtigt, at man tager sine, sine ferier øh, og, og, og kommer væk, kommer væk hjemmefra øh, og ser lidt det store billede. Fordi et eller andet sted, øh, altså. Hvis man går ind til en travl person og siger, hey, du sidder i gang med at tømme dit badekar med en TSG, det virker ikke super, super smart. Måske du skulle kigge efter bundproppen. Jamen det, der er mange, der vil sige, det er, jeg kan du ikke lige lade være med at forstyrre mig, kan du ikke se, hvor travlt jeg har? og det er jo sådan lidt, ligesom var det gav kineserne, eller der en eller anden, der, der sagde noget retning af, ikke? altså hvis du har tre timer til at fælde træ, så brug de to og en halv time på at slibe øksen. Og det, det, er lidt det, ikke? Altså, at, at vi har en tendens til i vores liv til at sidde med en sløv økse og hamre løs på træet, og når der kommer nogen og og og, og, og Altså, der, er det, det der med at træde skridt tilbage og kigge på træet og sige, der er der en smartere måde at gøre det her på? Det er bare ikke noget, man normalt øh, har tid eller overskud til i, øh, i, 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 i det daglige. Og derfor er de fag så vigtige, hvor vi lige kommer skridt tilbage og kigger lidt på det og siger, oh, er det smart at stå der og hammer løs med, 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 en sløv økse. Måske øh, skulle jeg bruge øh, noget energi på at spare sammen til en motorsav, eller jeg skulle måske finde bundproppen en prop med badekar, i stedet for at prøve at tømme det med en ske, øh, osv. Så, videre, og så, videre. så det der med at komme på afstand af, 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 af sit liv, det er jo der, hvor man begynder at se det store billede, og ligesom kan se, hvor det er, man kan, kan optimere. Det var meget sjovt, der var en, der sagde noget retning, der så igen nu er det meget sådan overfladisk, men jeg tror, du forstår pointen i det. Altså, hvis man for eksempel som familie har to biler, og, og man så, og så spørger man for eksempel, jamen, hvorfor har I to biler i familien? Så vil svaret typisk være, at hvis vi ikke har to biler i familien, så kan vi ikke rigtig nå de ting, vi skal. Ja, hvad er det, vi skal nå? Ja, min mor og far skal på arbejde, og der er nogle, og, og, og nogle børn, der skal hen og få fritidsaktiviteter. Der er ting, og sager, der skal laves. Det er svært at nå, hvis man ikke for eksempel har to biler. Nu er det jo sådan, ikke, at, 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 at en almindelig bil koster ja, det kommer alt på så meget, men lad os sige 5.000 kroner om måneden med forsikringer, afskrivninger og, og brændstof og skader og hvad fanden der ellers er øh, til, til, til sådan Parkeringsafgifter, bøder, en Parkeringsafgifter og bøde og pissalor. Det Lad os, lad sige 5.000 kroner. Altså, det er jo 5.000 skattebetalte kroner. Det vil sige, at en person, der, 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 der betaler topskat, skal måske op og, og hente en 11-12.000. Lad os sige, at er en af familie, det er måske 8-9.000 kroner, der, der, skal, der, der skal hentes ind. Altså i princippet øh, betyder det jo, at, øh, at en, en, en person med en normal indsigt øh, kan gå måske en tredjedel af tiden. Så lad os sige at i hvert fald øh, noget i retning af at gå fra 37 timer til 28 timer. Ikke? Det vil sige, at man altså får lige pludselig 9 timer øh, for ærerne, øh, hvis man solgte den ene bil. Hvis man kan det, og det er jo ikke alle, der kan det, men tankeeksperimentet øh, holder meget godt igen. Tænk på, altså, at, at, at man, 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 man får en ekstra bil for at spare tid, men den ekstra bil koster. Øh, måske øh, for, for, for mange af de mennesker, øh, ni timer hver eneste øh, uge. Hvis man nu forestiller sig for eksempel, at øh, man er mulighed for at tage cyklen øh, og, og, og bruge den som en del af ens træning, så sparer man måske endnu mere tid i stedet for at gå i fitnesscenter. Øh, og den tid kunne for eksempel gås, eller, eller, kunne bruges på videreuddannelse, øh, så man skaber sig en, en bedre økonomisk situation. Det kunne være at starte en virksomhed, det kunne være at øh, tage sig bedre af sine børn, eller sig selv, eller bruge mere tid på at læse, eller fordybe sig i andre ting og så lære et nyt trade, eller hvad ved jeg. Øhm, og vi er, bare, altså, vi er bare som mennesker øh, meget flokdyr. Vi kigger meget på, hvad andre folk gør, og, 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 og stiller meget ofte det er ikke spørgsmålstegn ved det. Og, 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 det er nogle gange, der er interessant, når man er på ferie. Der kan man måske se tingene klare. Man, skriver, man, man, man tager lige måske skridtet lidt tilbage og siger, er det virkelig det, jeg, at jeg vil? Altså, og det kan jo også være, at, at, at det der er der jo mange, der gør, at så tager en eller anden let løsning, når man er færdig med skolen. Og det er også det, jeg har sagt til mine børn. Det, det, synes jeg er en rigtig dårlig idé. Altså, jeg synes, når man er færdig med skolen, synes jeg, det er fint at tage et sabbatår eller to, hvis det er det, man har lyst til at bruge for. Det synes jeg er any time, man skal gøre. Øh, men, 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 men det, der er vigtigt et eller andet sted, det er at sige, og det er ikke, fordi man skal lægge en helt plan for sit liv overhovedet, øh, men man kan godt gå ind og sige, hvad er det for nogle værdier, jeg har et eller andet sted, og så prøve at planlægge lidt længere i det, fordi hvis man er et sted af typen der, øh, som bliver spurgt, man øh, hvis, hvis der bliver placeret en, en, en skumfidus foran øh, næsen på en og siger, du kan spise den nu, eller du kan vente en time og få en mere. Hvis du, hvis, hvis du typer der og har sådan med det samme, øh, så er, øh, har du øh, højst sandsynligt et, et lidt besværligt liv foran dig, fordi de fleste af de ting, man øh, man gerne vil øh, kræver et eller andet. Det kan jo ikke være, at det kræver en stor grad af frihed øh, eller økonomi øh, og som regel hænger de to ting sammen. Og øh, hvis man hvis man bare efter skolen for eksempel øh, går ud og tager et, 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 et lad os bare tage et øh, og det er ikke fortalt så sådan noget nu det nu, er det, nu er det bare eksempler. Men man tager tage et job i et supermarked, for eksempel, fordi det er relativt let at få. Øh, og der sidder man øh, og, og arbejder med det, og, og, og man har ikke rigtig nogen plan med det. Det er bare noget, man gør. Det er ikke fordi, at man øh, har en eller anden plan med, at, øh, at, at, at man bor super billigt, sparer nogle penge sammen og gør et eller andet, eller at det giver nogle skills. Altså, og, det, og det er lidt den der pointen, der er, at, at jeg tror, man skal tænke lidt over, <tøk> hvad er mit formål med at være der i livet, hvor jeg er? Hvis den ene dag bare tager den anden, og den tredje, og den fjerde, og... og, og, og og, man ikke er tilfreds med det. Og det kan også være, man er det, og det er fint nok. Jamen, så har man en plan med det, og så, så hører det jo ind under samme kategori. Men hvis man et eller andet sted har, ikke har en, en plan med det, med den ene sag bag. Det kunne være for eksempel bare at sidde på et kontor på en, et, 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 eller andet sted, og lave en eller andet, eller sidde i kassen i, i supermarkedet eller andet. Og det, altså, det er jo relativt, som regel, relativt dårligt lønnet, i hvert fald det i supermarkedet. Det er ikke noget, der fører noget med sig, mindre man selv gør noget aktivt. Uh, og hvis det heller ikke giver nogen særlig, særlig glæde, og det kan være, det gør det, og så er alt fint tilbage til det, jamen, så er man, så er man, på, vej, så er man på vej et sted hen, uh, som, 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 ikke rigtig fører til noget. Uh, så min pointe her igen, der er, have en plan med, hvad det er, du vil. Ha' en plan med, hvor det skal føre hen. Fordi ellers så bliver livet bare en eller anden lang, kedelig vej hen over romarken, Uh, mens man bliver ældre og mæld, ældre, og, og kroppen kan mindre og mindre, og mulighederne svætter ind stille og roligt. Men hvis man for eksempel, som jeg gjorde, kørte taxa om natten i weekenden, som var relativt hårdt arbejde, jamen hvis man gør det, fordi at man uh, kan bruge sine vågne timer i løbet af ugen på at starte en virksomhed, så er så alt jo godt. Uh, Ja, nu skal det ikke blive for langt og kedeligt, uh, jeg skal lige i gang igen med at lave podcast efter ferien, jeg kan godt mærke, at jeg får en lang nedgivning, jeg kan godt, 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 godt fornemme lidt, at jeg er lidt, uh, lidt lang i spørget, så hvis du er nået hertil, så må du undskylde, uh, jeg håber, du har fået en enkelt pointe med, eller to, hvis ikke, så er jeg sgu uh, ked af det, jeg tror bare, min, uh, min min afslutning det er jo bare, det med at komme på ferie og se sit liv oppefra, er bare super, super vigtigt, det er egentlig det, jeg prøver at sige med alt, alt, alt for mange år, undskyld, uh, Ellers så ender du bare i en eller rum og rum hvor den ene dag tager den anden, og lige pludselig så er det vi kalder livet væk. Så er det ikke med optagten til livet, som du går og billeder dig ind måske. Så er det selve livet, du, du har spildt. Så måske er det tid til at uh, skifte gear. Uh, gøre noget andet. Uh, give den ekstra gas. tage noget uddannelse om aftenen. Uh, drop den ene bil for at få mere tid til det. For eksempel. Uh, kig på det opfra. Lav det om. Find en løsning på at komme ud af den der tromrum, som, som æder dit liv en dag af, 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 gangen. Det var en lidt tavle podcast. Jeg havde regnet med, at jeg kunne skære pointen lidt, uh, lidt, lidt, lidt skarpere, men det kunne jeg sgu ikke. Uh, måske jeg er jeg stadig lidt træt efter at fanen, at skal komme op i gear. Det må du undskylde. Jeg lover at gøre det bedre næste gang. Ha' det rigtig godt.